tale om noget, der har betydning for os alle sammen. Når vi er samlet her, så er det jo fordi, vi har jo alle sammen et fælles mål, vi skal drøfte og blive enige om, hvorfor vi er nødt til at gøre, som det er nødvendigt. Inden jeg skal fortælle, hvor vigtigt det er, at I alle sammen skal ud og stemme her til 19. november, vil jeg meget kort fortælle, hvorfor jeg har valgt at gå ind i politik. Fordi der er jo altid en grund til, at den ene gør, som han gør, eller hun gør. Lidt omkring i baggrund kan jeg starte med, for omkring 18 år siden boede jeg i en flygtningelejr. Det var jo flygtningelejr nummer 2. Efter jeg havde boet 15 år i Irak, var det jo i 2003, hvor min familie og jeg var nødt til at flygte fra den ene flygtningelejr i Irak til den anden flygtningelejr, der lå mellem den irakiske og jordanske grænse. I det her 18 år oplevede jeg rigtig meget, at fordi man har en forkert baggrund, eller en forkert religion, eller man har ikke den rigtige nationalitet, så blev man udelukket fra samfundet. Man havde intet at sige. Og det var desværre tilfældet for mit vedkommende i Irak, da jeg blev betragtet som en flygtning, eller rettere sagt som en politisk fange, der skulle smides ind i en flygtningelejr og være der, indtil der var mulighed for, at det kan massakre os, eller at det kan bortføre os, eller at de skulle sende os tilbage til Iran som en veksling omkring som politiske fange. Men heldigvis var det ikke tilfældet, fordi det var jo i 2003, indtil USA invaderede Irak, og der havde vi en mulighed for at vende tilbage til Iran. Men fordi mine forældre havde valgt at kæmpe imod regimet i 1979, så det valg kunne vi ikke benytte os af. Så i sidste ende var vi nødt til at flygte fra Irak til Jordan, der hvor vi skulle håbe på, at der kunne være en mulighed for at sætte en stopper for, at nu efter 18 år kunne vi få lov til at leve ligesom mange andre folk rundt om i verden. Og det var heldigvis tilfældet, da Danmark i 2006 sagt ja til at tage imod os som kvoteflygtninge. Her kommer der den grund til, der tvang mig nærmest til at vælge at gå ind i politik. Og det var tanken om, at da jeg kom til Danmark i 2006, så troede jeg faktisk, at nu kommer jeg til et land, hvor der ikke er nogle begrænsninger, eller der ikke er nogen, der kan forhindre mig i at leve det liv, som jeg vil. Men det tror jeg desværre fejl, fordi her var der ikke nogen barriere. Der var nogle begrænsninger til at bestræbe efter de mål, man kunne nå. Men ikke i den omfang, som det var i Irak eller i Jordan. Her havde jeg trods alt nogle muligheder. Muligheden for at komme ud og tage mig en studentereksamen. Muligheden for at komme ud og læse på universitet, som jeg nu gør. Men i det her 7 år har jeg været øjenvidne til, at der er utrolig mange unge med min baggrund, der i virkeligheden har en interesse, der har potentialer, der har styrker og viljen til at komme ud og tage sig en uddannelse, eller komme ud og være en del af et arbejdsmarkedsfællesskab. Men fordi de har den her baggrund, som ikke er populær, fordi vi har nogle politikere, der i årevis har omtalt os som et problem for det her land. Fordi vi har medierne, der altid omtaler os i forbindelse med nogle konflikter og problemer, så gør det, at de unge, der har en drøm om at realisere deres danske drøm, om at komme ud på arbejdsmarkedet, eller få sig en uddannelse, den mulighed, de får det ikke. Så det var jo i 2008, da jeg gik på gymnasium, fik jeg lidt mere indsigt i, hvad er det, der foregår i det her land. Fordi der havde vi samfundsfag på alle niveau, og der startede min interesse for at melde mig ind i et parti, hvor jeg kunne få lidt mere indsigt
viden omkring, hvordan jeg kan selv deltage aktivt i politik, og hvornår jeg har mulighed for at være kandidat til det ene og det andet valg. Indtil her 2012, hvor jeg valgte at være kandidat for Radikale Venstre, og så er der måske nogle af jer, der vil stille det spørgsmål om, hvorfor for den har valgt at være kandidat for Radikale Venstre, og ikke Venstre, eller Socialdemokraterne, eller DF. Jeg har ikke noget at skjule. Jeg har valgt Radikale Venstre, fordi det er jo et parti, der tør at komme ud og sige, at vi har valgt at give de mennesker i vores samfund. Vi har samtidig en forpligtelse, en pligt til at forsvare deres rettigheder her i landet. Nok om Radikale Venstre. Lad mig nu komme tilbage og fortælle lidt omkring, hvorfor det er vigtigt at komme ud og være engageret, ikke kun ved at stemme her til 19. november, men at være kandidat til det ene og det andet valg. Og der er nu en klar grund til, at vi skal jo alle sammen komme ud og være engageret. Og det er, at hvis vi ikke gør det, så er der en trist sandhed. Hvis ikke vi gør det, så er der jo nogle politikere, der får endnu mere magt. De får flere grunde til at komme ud og sige, de indvandrere, der vælger at komme til vores land. Det duer ikke til andet end at være nogle trusler for vores samfund. Den grund skal vi ikke give nogle flere politikere, hverken i BR eller Folketinget. Og hvordan gør vi det? Det gør vi ved at komme ud og være engageret. Hvis ikke vi har selv en interesse i at komme ud og være politikere til det ene og det andet valg, så kan vi jo støtte den ene og den anden politiker, der kan være talrør for os selv. Derfor synes jeg faktisk, at vi igen har et fælles budskab, vi skal formidle til vores børn, til vores unger, til vores forældre og til vores kommende generationer. Og det er, at ligegyldighed er dit samfunds allerstørste trussel eller sygdom. Ved at være ligeglad med, hvad der sker i det her samfund, løser vi ikke vores problemer. Vi kan jo alle sammen være enige om, at der sidder nogle folk rundt, altså blandt os nu, der har en interesse i at komme ud og få sig et job, eller komme ud og få sig en praktikplads til at gennemføre en uddannelse. Men den mulighed får de ikke, fordi sandheden er, at det har den her fungerende baggrund. Det her navn, der ofte bliver omtalt i forbindelse med konflikter, og ikke i forbindelse med, hvad er det for en drøm, vi har. Så hvis Bjarne har en grund til at melde sig ind i politik som dansker, har vi som indvandrere mange flere grunde til at gå ind og stemme til 19. november og være kandidat til det ene og det andet valg. Og det er mit direkte appel til jer alle sammen, at nu I tager hjem til jeres familie og venner, tager en snak med dem og gør dem opmærksom på omkring, hvor essentielt, hvor hamrende vigtigt det er, at vi stemmer her til 19. november, og vi kommer ud og støtter den ene eller den anden politiker, der kan være talerør for vores børn, vores unger og vores kommende generationer. Tusind tak for ordet.